Velkommen til 10 trin ned og besøg vores verden. Vi bor i udkanten af Fredericia på et lille landsted, der hedder Himmerigskov. Her er vi omgivet natur og dyr, og det er bogstaveligt talt vores lille himmerige, vores verden. Det startede i 2015, hvor vi dyrkede lidt krydderurter og spiselige blomster til restauranten, og så udviklede det sig, og nu har vi 4 marker og en bærplantage og en æblelund. Vi elsker tankegangen om den korteste vej fra jord til køkken, og haven er en uendelig inspirationskilde. Vi mærker naturen og årstidernes skiften, og med dyb respekt tager vi ikke mere, end vi giver. Vi lader bæredygtige grønne tanker herske, når vi bruger alt og lader intet gå til spilde. Alt hænger nøje sammen. Alle de grønne rester fra restauranten komposteres og køres tilbage til Himmerigsskovs marker. Vi sprøjter ikke, men tager tørn med lugearbejde. Bander over fugtige forårsmåneder, kæmper med tørre, udfordrende forsommer. Desto større er glæden, når kartoflerne endelig leveres til kokkene i køkkenet, og det kreative arbejde begynder. Himmerigskov er 10 trin ned, og 10 trin ned er Himmerigskov. Og vi er så lykkelige for, at der findes fiskere som Lars. Han kommer med frisk fanget hummer fra Trællenæs og Lillebælt, og vi modtager dagens fangst på molen lige foran restauranten. Hvor heldige er vi lige. Menuen er et resultat af mødet mellem naturen, marken, havet og haven. Nuancer er det bedste sæsonen tilbyder. Komplekse kombinationer, men stadig ærlige smage og visuelle oplevelser, kombineret med alverdens vinoplevelser for nøje udvalgte vinbønder, der har samme kærlighed til deres verden, som vi har til vores. Mærk energien i det åbne køkken, hvor vi sammen med et dedikeret team afrunder den enkelte servering med fokus og finesse. Sæt jer ned i de behagelige stole, tag oplevelsen ind og lad aftenroet sænke sig over Lillebælt og broer. Velkommen til vores verden. Vi mener det, når vi skriver, at vi glæder os til at se jer.